There's a wind of change is blowing. There's a fire deep inside. There's a place we could be going if we could only get it right. And the river keeps on flowing, and the morning lights the sky. But if they said it would be easy, I guess they must have lied. What are we made of? Can we know what we will be? What are the chances? I can find a better path, A better life, a better me. what are we made of? If you think you know the answer, turn around, think again. Whatever world you're thinking, did you turn your life around? When you know your world is sinking, can you find the solid ground? Is there really a road to heaven We'll find and a road leads down below? some ways of Does anything really matter? If only we could know. What are we made of? Is it written in the sand? Where are we sailing? To a strange distant land. Take my hand, say we be. What are we made of? Does I help to What are we made of? Can we know what we will be? What are the chances? Jeg vil egentlig bare byde jer velkommen til Nørremarkens fastelavnsfest, som vi afholder i samarbejde med VIFI, Helhedsplanen og Nørremarkens Fritidscenter og Hotspot. Lige om lidt, der går Søren i gang med masser af god underholdning for børnene og de voksne selvfølgelig. Og så vil dagen stå på lidt tøndeslagning. Og kl. 15, der sørger vi for, at der kommer noget mad ind. Og ellers så vil jeg egentlig bare give ordet videre til Søren og ønske jer en rigtig god dag. Ja. Guitar og trommer på samme tid. Det er ikke så nemt, vel? Og så trommer. Er du klar? Yeah, nu skal jeg synge. Mit navn er Rango, og jeg er sej som flæskesteg. Som flæskesteg. Min far han hedder Søren, og han passer på mig. Gør du det, Søren? Det gør jeg. Jeg elsker at lave orangutangis. Jeg elsker bananer, men jeg vil hellere have is. Må jeg få is? Det kan man ikke få. Vil du have en is eller en banan? En bananis. Min bror han hedder Ludvig. Han synes, at det er en hård banan. Hans lillebror, det er ham der sidder der. Der er ikke den tid i hverdag, men ikke kan have det sej som Superman. Men jeg er min nok bestemt lillebror. Jeg elsker at være sammen med ham, der hvor vi
sæt dig hen på din plads. Han kommer fra den anden side af jorden, men nu er han her. Og han elsker børnenes øjne, når de ler. Han har rigtig lange arme, når han giver et rangogram. Og næste gang I ser ham, kan I sige, I kender ham. Så vil I ikke også være med til at synge sammen med mig og Rango? Vil I det? Man skal synge ind i mikrofonen sådan her. Er der nogen, der kan det? Hvem vil? Hvis man gør det, så prøv lige, og så kommer det med sådan her. Vil du? Prøv at høre, når det kun er det. Det er dig. Rango, prøv lige at komme. Synes du ikke, det lyder sjovt? Det lyder som aber. Jamen, det er altså bare de to piger der. Nej, det lyder som aber i zoologisk have. Nej, det gør det ikke, Rango. Nu skal vi danse. Vil du gerne danse? Med numserøv. At danse med sin numserøv, det er super sjovt. Ej, det hedder det altså ikke vel. At danse vildt omkring, det er ikke morflov. Jeg skal drikke med numse. Jeg elsker at lave en orangutan. Jeg elsker bananer, men jeg vil hellere have en is. Kom så, Rango, så skal du danse. Yeah! Tak skal I have. Og hvor var det flot, I sang så godt med. Svinger vi også drikke sådan her. Svinger i Diane. Dans med Diane. Aha! Oh yeah! Aha! Oh yeah! Svinger i Diane. Dans med Diane. For vi tager sig lidt af jord. Han er der fri, han er
mumler lidt på din overarm. Og 10 kannibaler, der savner med fortæller, holder det gode små udeblar. Giv mig five! Yeah! Det kommer fra min sejl. Skal du forhandle med sig? Ja, så siger vi. Sving dig i liane. Lad os møde babiane. Yeah, giv mig five! Og så til allersidst, så skal vi sige på i år. Rigtig godt. Klar. Kom så alle mand, tra-la-la-la-la, syng nu med så godt i gang. Tra-la-la-la-la, giv det nu i tand. Tra-la-la-la-la, er du med hos Bøjen, så sig til. Vis hvad du duer til. Tra-la-la-la-la, lad os lige tage en tur til. Tra-la-la-la-la, vis hvad du duer til. Tra-la-la-la-la, er du med hos Bøjen, så sig til. Mærk hvor gulvet det gynger, ligesom en urolig flod. Glem alt det der tynger, lad nu være og kæmp imod. Se hvor månen smiler fra oven, og bliver ved til den lyse dag. Der er en fri dag mere i morgen, så er der tid til at slappe af. Sig nu ja, sig nu ja. Kom så alle mand, tra-la-la-la-la, syng nu med så godt I kan. Tra-la-la-la-la, giv den nu en tand. Tra-la-la-la-la, er du med hos Bøjen, så sig til. Hænderne op nu, tra-la-la-la-la, tag dem helt op og klap nu. Tra-la-la-la-la, hænderne op nu, tra-la-la-la-la, er du med hos Bøjen, så sig til. Nyd nu sommernatten, den har helt sin egen magi. Sig du holder af den, slip nu dine drømme fri. Se hvor månen smiler fra oven, og bliver ved til den lyse dag. Der er en fri dag mere i morgen, så er der tid til at slappe af. Sig nu ja, sig nu ja. Kom så alle mand, tra-la-la-la-la, syng nu med så godt I kan. Tra-la-la-la-la, giv den nu en tand. Tra-la-la-la-la, er du med hos Bøjen, så sig til. Så alle mand, tra-la-la-la-la, syng nu med så godt I kan. Tra-la-la-la-la.